postmand Per i sin bil med sin lille akademi. Ja, ikke to.
deroppe endnu, ja. Kan det fikses? Det håber jeg. Hej!
2, 3. Ja! Dr. Dreyfus, så skal vi nok få styr på sådan en slem en ligesom dig, din lille bandit. Kan du se det lutter, Dr. Dreyfus? Ja, ja. Men hvis der ikke kan være anderledes, ja, så vil jeg hellere skynde mig at trykke på knappen, og så springer hele blomsterslottet i luften. Hør det! Ikke mand! Nu er jeg ved at lave en lille mand, nu må jeg se, hvordan det går med det. Nå, det er da gældig. Ja, det er lige lidt. Ja, det er lige lidt.